Men hermed endnu en video, og det der spiller vi endnu en gang noget Diablo. It's time for me to return to Tristram. Okay. Så ja, vi er der, hvor vi... Hov, vi skulle ud, I must go to Wertham. Ud til ham der igen. But beware. Så jeg kommer til nye steder hen, det er fint. Så ja, vi skal... Not in hatred. Vi går måske længere og længere i spillet, men ja. Vi er i hvert fald i gang med det her igen. My hatred is too low. Og vi slap sidst. Så ja. Please, my family is hiding in the chapel with the rest of the townsfolk. Så. We must get to them. Don't run off. You'll get yourself killed. Kill ham, ja. Kom. I need more hatred to do that. Så ja. Så går vi ind og tager ham der. Eller den der. One of the men retrieved a strange artifact in his nets. It looked like a hilt of an ancient blade. But I know it must be more. The fisherman argued with me, but I convinced him to leave it in the safety of the chapel, a holy place for a holy relic. Så skal vi, vi skal længere derop, vi skal bare klare en hel masse først. Do your work. Need more time. Så det er fint. Sweet revenge. My hatred is too low. You cannot keep the sword from me. This is bad. Så klarede vi. My servants will burn this town to ashes. Not ready enough hatred. Så klarede vi. What are they? There's more hatred to do that. Nice to go. There's something coming. Stop. Need more time. You saved us. We owe you our lives. Så tager vi alle mulige ting. Fra dem af i hvert fald. Lad os. The hilt of an ancient sword fell near this village recently. Perhaps you have seen it. We found it days ago. I wish we'd never brought it here. Come, I left Virgil to guard it. We will be glad to be rid of it. So yeah. I'm going back to Tristram to check on Uncle Deckard. Oh, so we should go in and clear it, land. Hello, sir. Oh, vi skal den her selvfølgelig. Damn, it's not here. While you were on your hero's errand here, I captured all three sword pieces and your friends. So? I should have known. I must get back to Cain's house. Så går vi bare ud der hus igen, der var den nederen sted. Der var masser af mønter, vi går lige ind og tjekker. Ja. Sådan. Det var bedre, tror jeg. Se om der kommer noget ud af det der. Og så går vi videre og går herind. Der var i hvert fald noget, der blinkede herinde. Oh, det er en boss fight, tror jeg. Af en art, hvor vi skal klare hende der. Okay, eller et eller andet redde den her, men ja. Jeg snakker ikke nu. Oh, this pain, this destruction. What is the sword to you? To me, nothing. To my master, Belial, everything. No! Uncle!
damage is overwhelming, girl. You win this round, but if the sword cannot be mine, I'll claim the one it's bound to. In the end, the blade shall be mine. Okay, so we put it up. You can't die. Nothing can stop that now. But there is one last thing I must do. The sword. Ja, nu fatter jeg ikke alt det her, men ja, det. Just as I suspected. Men hvad er, hvis I kan lide den her video og også det, og alle mine andre videoer, så husk at like og subscribe. Men jeg glæder mig virkelig til min nye computer i næste måned, så jeg kan komme i gang med noget 5M, som jeg har været drømmen hele tiden. Og gør, jeg skal bare finde den perfekte server at spille på. Nu døde han, så ja. Men jeg finder bare lige den perfekte server at spille på. Jeg starter nok med unwhitelist og server, og selvfølgelig laver normale RP. Det er fedest til at starte med, tænker jeg. Så ja, nu laver vi lige en snak. Do not blame yourself. Magda is the one who must pay for Cain's death. Magda and her master Belial. The journal speaks of an angel falling from the heavens as the shadow rises from the abyss. Jeg kan måske pause og så læse, hvad hun siger, eller det gør jeg forstår det. Jeg forstår som sagt ikke så godt engelsk. Men ja, det er sådan som det er. Så jeg prøver mig som sagt frem, og hvis der er noget, jeg gør forkert eller sådan noget, så skriv det ned i kommentarfeltet. Så kan vi finde ud af det. I hope you will be as well with time. Så skal vi bare tilbage til det sted igen. Yes. Så skal vi bare ud herfra. Og så kan vi komme videre. Der er ikke rigtig små. The caves must be up here somewhere. Fordi jeg vil så, når man nu tager ved dem. Tag lige ham der. Og ham der. Og vi skal selvfølgelig bare fortsætte op af her. Skyld. Så var der selvfølgelig lige nogle shots og nogle monster. Så ja, der er nogle flere derinde. Så var det et, der var. Så ja, vi går bare videre her. With all my might. Need more time. Need more time. Mærk den så. My queen sings to me. Her music echoes from beyond. Så. Are we certain we want to go through these caves? Something is not right here. Oh, det er der er caves in here. Så, der er 25 kilo, eller hvad man kalder det. Jeg tror lige, vi starter med den her vej, jeg ved ikke. There's something coming, and I think it wants to hurt us. I'm still waiting. My hatred is too low. Vi er lige godt tage den her. Og nu kommer der nogle. Need more time. Så jeg kommer derinde i det der halvøjse. Og... mere edderkoppe halvøjse, eller hvad? Ja, ja, men er vi klar det? Oh, den der. Så er det den der, altså. Så er det. Så, vi skal bare... hele vejen herned. Et eller andet sted, jeg ved ikke hvor.
kæmpe en, den der. Så lad os bare tage hele. Jeg kan mærke det. I need more hatred to do that. Stort område. Ja, altså. Okay, jeg kommer tilbage, når jeg lige kommer til tilbage. Der kommer til noget spændende spider. Det skal hjælpe hende der. Spider, den skal vi have. Still waiting. På opdagelse. Hun er allerede væk igen. Not ready yet. Spider. Åh, oh, det er noget af en fight, det her. Spider-bot. Not ready yet. You need her, Venom, to dissolve these webs. Please hurry. I can't hang here like this a moment longer. I'll go mad. Ja, jeg ved ikke, om de er gode. Rumor holds that Archbishop Lazarus loosed a silent terror in the caves near Leoric's manor before he died. He labored for weeks over a group of unusually large spiders, and many of his servants quietly disappeared during this time. The largest creature led the others into the caves. None who have ventured there have returned. Hvad var det? Så reddede vi hende. Thank you. Thank you. Can we please leave this horrible place? Yes, det kan vi godt. Så hold lige for vi det her sted igen. Nyt sted. Yes, sir. Så husk, hvad jeg tror. It was terrible being stuck in there like that. Oh man, det er et hårdt spil. What are you doing out here? Jeg ved ikke, hvor tid jeg prøver til at lave en video lige nu. Men jo, jeg har godt lavet den færdig. Det bliver nok ikke en af de lange Diablo'er. Men jeg skriver i hvert fald, hvis I vil se noget mere Diablo'er og sådan lidt af hvert på min kanal. Men jeg glæder mig stadig til, at vi spiller 5-5, og håber, at det er noget, I vil se i fremtiden, selvfølgelig. Så ja. Kommer hun som ad, eller står hun bare der? Det er så godt. Er der noget, jeg kan bruge til noget? Hvad holder dem her på? Så yes. Så lad os lige. I smell treasure. Okay, de var lidt bedre, så vil der opgradere os lidt mere. Still waiting. Hvad er det? Vi skal bare lige herind. Jamen, der skal bare det ud. Okay, du er det. Alle sammen skal være. Still waiting. Enough hatred. Lad os sætte et item, jeg lige fik. More control now. Hvad var det? Need more time. Det har vi sgu lige nok. Eller hvad? Det ved jeg ikke, om det er en god idé, men nu har jeg den på. Okay.
はいはい。Havde du noget bedre, eller hvad? Nej. Hey, på løn. Vent. Nej. Det var super fint. Jeg ved ikke, hvor meget det var med, vi kan have kaldet løn, når det er stedet, så jeg kan tænke på det i området. Inden rigtig, og så vil jeg prøve sådan, at simpelthen komme igennem et helt sted i en video. Det var lige nok, at man får lavet en betalning. Også den her. Og den her. Not ready yet. Kan man spille på den her? Nu er det af. Det er jo fint. Det er jo hvad er det nu? Se. I need to go back. Et teleport. Nej, vi kan godt lige tage det sted, der skulle længere i dag også. I'm still waiting. Jeg er ikke mere til at tage det back. Yes. Det er lige nok den her. Så er du stille. Snakker det der træ, altså? Der var den der. Forsvinde. Items. Møg her, et eller andet. Okay, vi kan godt lige tage bare lige lidt mere af et område, måske. Not ready yet. Eller skulle vi tage det til næste øvrigt? Still waiting. Super. Need more time. Du har forsvindet, forsvindet så. Jeg vil sige, når jeg... Ja, okay. Still waiting. Åh, må det ikke noget. Okay. Men, ja. Gå nu væk, dumme sig. Ikke ready yet. Vi går lige op til det sted her. Need more time. Lortefag. I'm still waiting. Oh shit, det skulle vi måske ikke, eller hvad? Need more time. Oh shit. Still waiting. Okay, no good. That would not be wise. Så. Not ready yet. Still waiting.
Stay writing. Okay, lad os sige, vi laver en portal her og slutter nu. Så vi ses bare i min næste video. I morgen, der går det ind til næste gang. Hej.